Så, nu filmer vi, fordi nu er det spændende. Så er der nogle elastikker på. Kobling. Gamle mænd og deres maskiner. Det her sort noget skal ikke være der. Tror du? Det er fedt. Det er fedt, der kommer ud i det sådan noget. Det skal ikke være derinde i. Men det er koblingsslever. Pladeslever. Nå, jeg kan godt tage skålen ud, det er der ingen grund til. Exciting. Er der noget som helst, der er slidt? Der er en låsring på den der. Ja, prøv at se. Der er fritting i det her. Men det er også hele pakken. Man får man også metalpladerne. Okay. Ja. Men Se, så er der gummi. Det er det her Ducati har glemt at putte i. Det er derfor deres rasler. Jørgen, kan du se det? Den gør man. Prøv at se. De er fulde af frittingmærker. Det skal have nye på. Der er heller ikke meget at gøre med. Det ligger inde i bunden af skålen. Det er fuldstændig slidt op. Den er bare fyret for hårdt. Det er simpelthen det, der er sket. Sådan nogle BMW, de har mange hestekræfter. Prøv at se den her. Fuldstændig slidt op. Det er helt fedtet. Ja, men det er jo blevet til pasta. Din koblingsplade er blevet til pasta. Prøv at se den der. Koblingsplade. Den er endnu mere slidt op. Skal vi lure om den her? Den ser faktisk bedre ud. Done. Der er intet af det her, du kan bruge igen. Se. Men det er nærmere fedt. Ja, men det er jo dine koblingsplader, der er blevet slidt op og blevet til en blanding af koblingsplader og olie. Til en pasta. Done. Det vigtige er sådan set bare, om den her den fejler noget, for den vil jeg gerne genbruge. Men den ser også fin ud. Den er som ny. Jeg skal bare lige have lidt groft sandpapir. Tror du ikke det? Det tror jeg. Lad os nu prøve med det der drypper sådan noget på den. Så, Anders han er klar til at køre til... Så, jeg er klar til at bestille ting. Næste tirsdag. Husk det er klokken 18 ved Rema 1000 i Hjørring. Yes.